Det gør det godt. Den gik ikke så godt den første dag. Ja, det var hjemme bagen, jeg så dig. Ja. Hvad? Næste uge, der er startet om 65 rigtig hos os. Så når efter kvart i 10 opkaldet, du er i som morgen. Start nummer 66, Trine Lindberg, Gredstedgårds, Lille Lindsæt, holder klar sammen. Start nummer 67, Camilla Kjærbriksen. Jeg synes, der vil starte nummer 68, og forbarmning starter nummer 69, der holder klar. Kvalifikation det her, eller? Ja. Nå, kun i dag? Ja. Nu skal den da sådan set bare gå 0. Godt, Rik. Godt. Er det slut?